dag det hele gik ned. Jeg havde danset hele natten og var bedre i sved. Jeg besluttede mig for at tage mine bukser af, for hvordan i alverden skulle det kunne gå galt. Men så stod hun der, da vi skulle til at gå, og kiggede på mig, som om jeg var en idiot. Jeg forstod hende ikke, hun forstod ikke mig, men hun bad mig tage mine bukser på og kigge sin vej. Hvordan kan det være, at det ikke er okay, at jeg går rundt uden bukser på? Hvordan kan det være, at de ikke kan forstå det? Så jeg bliver nødt til at råbe. Hey, hey, hallo, hvorfor har du bukser på, det sagde? Hvorfor har du bukser på, hvorfor har du bukser på? Hey, hey, hallo, hvorfor har du bukser på, det sagde? Hvorfor har du bukser på? Nå, hvor klar går, går, pig, boom, bar. Så hun forlod mig her i går, fordi jeg ikke havde bukser på. Så mine hos hans mor og far, hun sagde, hun ikke kunne forstå. Jeg tog det ikke, så tog hun var alligevel bare en bukserpige. Jeg spurgte, om jeg kunne ændre mig, jeg sagde, det tror jeg ikke. Så tog sine ting og skred, før jeg vidste af det. Var hun ude og havde efterladt sin hund og sine katte. Det gjorde ikke så meget, fordi dyr kan forstå. De er pisse ligeglade, de har ingen bukser på. Hvordan kan det være, at det ikke er okay, at jeg går rundt uden bukser på? Hvordan kan det være, at de ikke kan forstå det? Så jeg bliver nødt til at råbe. Hey.